Jamen, jeg hedder Signe, og jeg er rigtig glad for data. Og jeg skal til at forske her lige om lidt, så derfor vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad det handler om. Også fordi det er jo jeres alle sammen penge, der går til det, så det synes jeg kun er rimeligt. Nå, jamen, er jeg kommet der. Yes. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Til daglig så arbejder jeg i CBS' centraladministration med uddannelsesdata. Og det bliver illustreret her lige om lidt. Vi bager kager, eller studerende, så det er lidt om, hvad man skal. Vi vil gerne bage dem så godt som muligt. De skal være rigtig lækre for samfundet bagefter. Og det er jo noget af dataarbejdet, der kan være med til at finde ud af det. Men der er en ting, jeg har tænkt lidt over, det vil jeg gerne lige spørge om. Hvor mange her ved, hvad man skal gøre for at klare sig rigtig skidt på en uddannelse? Må vi lige høre? Må vi se? Ej, det er flere. Ja. Så næste spørgsmål. Det er altså, hvor mange her ved, så hvad der skal til, for at man faktisk klarer sig rigtig godt på sin uddannelse, og også bagefter ude i samfundet. Det skulle gerne være lidt færre. Det er i hvert fald min hypotese. At vi har simpelthen det her med, at nogen klarer sig godt, nogen klarer sig skidt, men vi har tit rigtig meget fokus på det her med de dårlige kager, eller de her studerende, der klarer sig rigtig skidt på alle mulige måder. De falder fra, de bliver ledige, de dumper, og det vil vi og det er rigtig mange, der gerne vil undersøge, hvorfor kan det egentlig være, at de her studerende, de klarer sig skidt, fokus på skidt. Det er der så også en hel masse konsulentbyråer, der har fundet ud af, at det kan vi tjene en masse penge på. Vi vil gerne se de her udfordringer, og vi vil gerne sælge det til ledelserne. Ledelserne, de er fuldstændig klar til det her AI. Det lyder mega fedt. Så er spørgsmålet så ude i administrationen. Er folk så klar på i AI der? Er vi klar til det her? Der er problemet med statistikforskrækkelse. Der er platformforstoppelse. Der er alle mulige digitale diagnoser herude. Derfor er det enormt vigtigt, at vi får stillet os selv de rigtige spørgsmål. Vi får brugt de rigtige værktøjer, og vi hele tiden har vores brugere i fokus. Yes. Og det er så det, jeg skal lige om lidt. Det er faktisk på mandag, så begynder jeg på en postdoc, hvor jeg skal undersøge de her ting. Så jeg har altså ikke svarene, men jeg vil lige om lidt begynde at fortælle lidt om nogle af de forskningsspørgsmål, jeg så har, og som jeg rigtig godt kunne tænke mig at undersøge. Det første det er, at vi skal finde ud af, hvad vi gerne vil som uddannelsesinstitutioner og universiteter. De studerende er vores kunder. Det er altså dem, vi skal forholde os til. Det er dem, vi skal gøre noget godt for i høj grad. Og så vil nogle af jer tænke, er det nu kun de studerende, der er vores kunder? Nej, det er det ikke. Som universitet så har vi også samfundet som vores kunde. Vi skal levere de her gode studerende, som kommer ud og bliver nogle gode samfundsborgere. Derudover så skal vi også levere noget viden. Det kan man nogle gange næsten glemme, fordi verden er faktisk også universiteternes kunde. Vi skal levere nogle nye indsigter. Så frafald, hvis vi lige starter med den. Der kunne man så undersøge, hvad er den enkelte studerendes sandsynlighed for at falde fra, men vi kunne også interessere os for, hvorfor falder studerende som sådan fra. Og endnu mere interessant, det var måske, hvordan får vi dem til at blive? Fordi det er ikke nødvendigvis det samme, bare med omvendt foretegn. Hvordan bærer vi de bedste kager? Hvordan gør vi den der positive forskel, som gør, at de studerende klarer sig ekstra godt? Vi skal også stille spørgsmålet her, eller når vi har stillet nogle af vores spørgsmål, så er der et spørgsmål mere, der er interessant. Det er også, hvad for et værktøj er det så, vi skal bruge. Der er power tools, der er simple tools derude, digitale tools. Man kan sige, der er sådan noget som machine learning i stor skala, som handler om at putte en hel masse data ind i nogle algoritmer, og så får man sådan lidt ved magi nogle resultater ud, hvor man ikke helt ved, hvorfor man faktisk får de resultater ud. Sådan er det ganske ofte. Der er også de her gammeldags metoder. Så det er lidt det her spørgsmål. Skal vi bare bage en stille rolig plade med småkager, eller skal vi få det op i stor skala? Og det er selvfølgelig forskel. Nogle gange skal vi bare have en plade, andre gange så skal vi have en kæmpe masse kager. Hvad hedder det? Det næste det er så, hvad så, når vi får de her svar? 60% risiko for frafald. Hvad skal den studerende bruge det tal til? Hvad skal sagsbehandleren, der skal fortælle det her til den studerende, så fortælle, at du er ved at falde fra? Det er altså noget af det, som vi skal have fundet ud af, det er det her med, summa summarum, vi skal have fundet nogle metoder, der kan bruges, og gerne nogle, hvor det ikke bare er en eller anden magisk æske, der kommer med nogle procenter, men noget, som vi
alle sammen også kan få gavn af. Tak for skattekronerne. Jeg glæder mig til at komme i gang på mandag.